Kan I tælle lige? Hvornår tror I, farmand kommer hjem? Farmand kommer hjem, når farmand kommer hjem. Jeg tror vel ikke, der er sket ham noget? Selvfølgelig er der ikke sket ham noget. Hvad er det for noget at sige? Der er bare så meget farligt deroppe. Hvad hvis de har taget ham? Nu skal du ikke være dum. Farmand ved præcis, hvad han gør. Ja, den risiko farmand løber, løber han for vores skyld. Men hvis vi nu kunne hjælpe ham? Hvis vi nu også kunne drage ud i verden? Vi har alle sammen vores plads i verden. Vi sørger for, at vi har det nok trygt her. Og farmand sørger for, at vi får alt, hvad vi har brug for. Det ved jeg godt. Jeg vil bare så gerne gøre mere. Det bedste, du kan gøre, er at vente og gøre klar til, at farmand kommer hjem. Og lad være med at stille spørgsmål. Eller hvad mener du, Trine? Enig. Spørgsmål er ikke nogen god idé. Slet ikke nogen god idé. Du tvivler vel ikke på farmands beslutninger? Nej. Du tvivler vel ikke på, at farmand ved, hvad der er bedst for os? Selvfølgelig ikke. Eller på, at farmand ved, hvad Gitte Henning ønsker af os? Det er meget dumt. At tvivle på Gitte Henning og farmand. Meget dumt. Du ved godt, hvad der sker med tvivlere, ikke? Tvivlere, de skal ud i verden. Tvivlere skal genfinde troen, Shalilalo. Har du mistet troen, Shalilalo? Skal du svætteren på igen? Ah, svætteren. Den gamle svætter. Fisketur. Altid til en fisketur, Shali. Fisketur! Fisketur! Hold op, lille pet. Der er ikke nogen, der skal på fisketur lige nu. Farmand kommer snart hjem. Så er det slut med den slags snak. Og så? Hvad mener du? Og så? Og hvad så, når farmand kommer hjem? Udmærket, hvad der sker, farmand kommer hjem igen. Han har gaver med. Gitte Henning. Med mad. Og viden og tryghed. Og sange. Og godt humør. Og når farmand kommer hjem, så skal mig og lille Dukke være prinsesser for en dag. Og så mig. Vi skal være farmands prinsesser for en dag. Lykke er til for os, når farmand kommer hjem. Det er nemlig en rigtig frygtelig himmelblå. Godt, din pige. Og hvad så med resten af verden? Resten af verden er ikke et sted for os. Verden har vendt sig bort fra Gitte Henning, så vi er nødt til at vende os bort fra resten af verden. Det er den eneste måde at hjælpe på. Resten af verden danser undervands-tja-tja-tja. Der er ikke længere havne med vinkende unge piger, der kysser sømænd farvel. Og ingen skibe, der sejler mod fremmede kyster. Nej, alt er fremmed, hvis vi begynder derude nu. Der er ikke andre eventyr. End det sidste store eventyr. Resten af verden er beboet af halvmennesker. Og resten af verden ønsker ikke lykken. Lykken er til for os, der har modtaget og forstået budskabet. Ja, og farmand, han kommer med budskabet. Farmand kommer nu! Det utaknemmelige hjerte finder ingen noget. Det taknemmelige finder himmelske velsignelser. Hver dag, hver time, hver minut. Lad jeres hjerte flyde over af taknemmelighed
for alle disse løfter om den genskabte verden, Gitte Henning har sendt os. Disse gaver er et tegn på den hellige pagt mellem Henning i det højeste og os. Jeg tror, det er en tankelæser. Du tænker på farmand? Ej, det er rigtigt. Den lægger så godt. Ej, jo. Vi er i sandhed velsignet. Verden uden for vores trygge hjem forværres dag for dag. Sandheden trædes under fode af muterede marodører, og de sidste spinkle rester af menneskeheden ligger blødende og forkryblede i rendestenen. Jeg har set ting. Ting, jeg ikke tør dele med jer. Ting, jeg må bære alene. Her menneskeheder Jensen patruljerer i gaderne. Enøjet, langnæset, lavbenet, fed, rødnæset, med et horn i panden. Han lever af de sidste rester af menneskeheden, mens de troløse danser til de korrumperende toner fra hans lokkesang. Lad os bære byrden med dig! Ja! I ved, det er umuligt. Vi har alle et lod i livet. Indtil verden er der beboelig, og vi modtager den nye jord, så det er min byrde at bære. Men hvad med tegnene, farmand? Er der bedring? Tegnene taler deres tydelige sprog. Det skal blive værre, før det kan blive bedre. Den sande rejselse er snart fuldført. Jeg modtager dagligt nye hilsner og gaver for Gitte Henning. Gaver som denne. Den almægtiges budskab trykt på lak. Vejledningen til vi retfærdige få. Et lys i den allersorteste nat. Et strålende og glimtende håb. Valley.
mange kloge tanker i din heste haleknold. Sød og sjov til lige. Hun er farmands pige. Når du bliver en stor pige, så vil jeg giftes. Så vil du giftes. Giftes med farmen. For farmen er så rar. Det er fuldbyrdet. Vi har solet over for hinanden og fuldt den sti, Glihenning viser os. Men vi bærer alle skylden for, at det onde har fundet plads i vores midte. Vi må alle se ind og søge at forbedre os. Jeg vil vende tilbage til verden udenfor og bringe dette falske testamente tilbage til den besmittede kilde, fra hvilket den udsprang. Nej, kan du ikke nok blive hos os? Vi har brug for din vejledning. I ved, hvad I må gøre. Den sande vej til frelse findes i os selv. Men jeg er bange. Hvad hvis han mennesket af Jensen kommer, mens du er væk? Hvad hvis Jack kommer? Så må jeg holde dem for livet med jeres lys og med jeres glæde. Det skal nok gå, Charlene. Farmand kommer hjem så snart han kan. Ja, vi er her for at beskytte dig, mens farmand er væk. For at beskytte os alle sammen. Vi vil ikke lade nogen komme imellem det, vi har sammen. Det måske de sidste arvinger at give det hen i de sidste. Og der er ingen, der får lov til at tage det fra os. Ingen. Lykken er til for os. Og der er ikke nogen, der får lov til at tage det fra os. Lev vel, til vi ses igen. Det er fordi, vi er en familie.
en stor familie. Der er fælles om alle ting, og vi passer på hinanden. Farmand sørger for os, og vi sørger for farmand. Og i sidste ende holder Kitty Henning det høje hånd over os alle sammen. Og sørger for familien. Jamen, det er jo heller ikke fordi, at jeg mener, at vi er en sekt overhovedet. Det var bare sådan noget, jeg lige kom til at tænke på, fordi jeg holder så meget af jer, og jeg elsker det fællesskab, vi har. Så tænkte jeg, at det var noget helt særligt. Det er noget helt særligt. Måske vi er den sidste familie, der er tilbage i verden. I hvert fald helt sikkert. Du ikke finder nogen familie derude. Derude, ser vi. Finder du ikke andet end død. Det ved jeg godt. Jeg vil blive her for altid. Men insekt? Hvordan skulle vi ikke være insekt? Altså, hvis vi er noget, så er vi den kult. Ej, men rockermor, hun har ret. Vi er en familie, vi er hverken sekt eller kult. Ja, nu skal du få den på det pjat igen, Pille. Det kan komme ud fra et, om vi er det ene eller det andet. For vi er ingen af det ene. Vi er en familie, og intet andet end det. Men hvad er forskellen? Forskellen på hvad, min duk? Ja, altså, insekt er en kult. Selvfølgelig er der en forskel, men den er ikke vigtig for os. Er den vel? Nej, det er jeg tænker på, du er. Selvfølgelig er den da vigtig! Ord betyder faktisk ting, og man kan ikke bare erstatte det med andre, som man har lyst til. Hvordan kan vi overhovedet forestille os, at vi er sat til at få gammel til at fungere, hvis vi bare hver især bestemmer, hvad ordene betyder alt efter humør? Undskyld, jeg spurgte. Ja, undskyld, hun spurgte. Og faktisk så var det bare overhovedet ikke en joke, der spurgte. Det var Jolie. Ej, altså, bare fordi jeg spurgte, altså, jeg mente jo faktisk overhovedet ikke noget med det. Altså, jeg ved da godt, at vi ikke er en sekt. Kult! Hvad er forskellen så? Hvorfor spørger du? Ja, det er jo bare så helt afsindig vigtigt for dig. Men du er ligeglad. Det er da bare overhovedet ikke fair. Linda, skønne Linda, spurgte der faktisk noget. Ja. Nu skal du være rar at svare hende, ikke? Okay, jamen, så hold godt fast. Sociologisk set er en sekt defineret som en nydannet religiøs gruppe, der er dannet med det formål at fungere som protest imod elementer i en overliggende og dominerende kirke. Sektens motivation er oftest anklager om kattersk adfærd i den accepterede tro, og et ønske om at vende tilbage til den sande kerne i religionen. Der strækker sig en koncilium fra sektens kirke, baseret på, hvor veletableret og mainstream bevægelsen er. Kulten som konstruktion vender helt uden på dette koncilium. Kulten er en tæt sammenknyttet gruppe med banebrydende eller socialt afvigende trosætninger og praksiser. Sekten er epistemologisk autoritær, hvorimod kulten i langt højere grad karakteriseres ved epistemologisk individualisme og et langt mere individualiseret forhold til sandhed og frelse. Kulten kan så i øvrigt klassificeres som en dommedagskult, personlighedskult, politisk kult, karpekult og en hel masse andre typer baseret på kultens fælles idégrundlag. Penny, jeg har sagt det før, og så er det utroligt nødt til at gentage det. Vi er en familie, hverken sekt eller kult, men familie. Jeg har aldrig sagt, at vi var nogen af delene. Men hvis vi var, så var vi helt sikkert en kult. Og det er vi ikke. Og nu synes jeg måske også, at vi snakker nok om sekter og kulter. Hvad? Sekter og kulter. Ikke sekter og kulte. Ej, men det var også bare noget, jeg kom til at tænke på, ikke? Altså, undskyld. Men så var det jo, at jeg kom til at tænke på. Altså, hvorfor er det så, at vi ikke er en kult? Måske skulle du passe på, at du ikke kommer til at tænke for meget. Ej, men det var jo også bare noget, jeg sådan... Det var bare noget, der lige faldt mig ind. Altså, jeg mener jo slet ikke noget med det. Det kan være meget farligt, når ting sådan pludselig begynder at falde en ind. Hvad vil du måske næste, der falder dig ind? Måske bliver det, at du vil på besøg hos herr mennesket og Jensen. Måske vil du ud til Don Juan fra Sacramento. Eller Jack. Hold dig væk fra Jack, Charlie Leno. Ej, men det skal jeg nok. Så jeg vil jo ikke ud til Jack. Jeg skal nok lade være. En meget klog pige lige nu. Eller hvad mener du, Signe? Enig. Meget klog. Det er meget klogt at blive her. Meget dumt at gå ud. Dumt. Meget, meget dumt. Også meget farligt. Meget farligt. Lykken er til for mig. Det er blevet vår og hvert minut. Det er en gave. Jeg kunne kysse hele verden. Dejlig er den. I kan tro, jeg tør. For jeg har ikke godt humør. Men
om jeg forstår, hvorfor alting er så dejligt. Min forstand den er gennemhullet og rundt på gulvet. Men aldrig var jeg før i sådan et godt humør. Leve? Ja, nu skal jeg leve. Lykken er til for mig. Forår, det er mit forår. Lysegrønne grøfter fuld af løfter på min vej. Bare 16 år. Kjoler er de super chikke. Sidste skrig i hår. Jeg bliver ikke let at stikke. Hør. Hør mit hjerte slår. Min dag, min tid, mit hvor. Lykken er til for mig. Lykken er til for os. Farmand er lykken, og lykken er til for os. Kom dog. Ja, men hvem skulle opdage det? Er du usikker? 100%. Kom bare. Typisk, altså lige hun er bare den største kram i verden, altså. Ja, fucking kælling. Wow. Okay, prøv lige at se en freaks dag. Skal vi bare gå igen til at se? Hey, jeg har ikke set mig at lade en flok hjemløs ødelægge min fest. Det er jo sjovt. Er du sikker på, at du tager en god idé? Jeg er sikker på, at Nathas brødre ser fucking idé. Kom nu bare. Hey, freaks! Hvad siger I til vagina? Ja, I synes, at jeg lige hen i taler. Vent! Er det en horn? Hun har et horn i panden! Hold nu kæft, Jesse. Han kan sgu slet ikke være noget. Damn, de har deres freak på. De er sgu da for griner. Hvorfor er det syg, den slags fælles? Er det en eller anden trilleform for rollespil, du har kørende? Hvis I ikke kan så er det okay med os. Ja, så længe vi får lov at springe over. Husk, at I har mands ord. Og deres tale vil være usammenhængende, og de vil tale en svindelige tunge, og lov, jeg skulle venire os fra den faldende verden. Hey, nok tak. Skal vi ikke se at få gang i festen? Vi har gaver med. Du rører ikke der lige, Bjørn. Okay, prøv lige til. Ja, wow, hende er altså sygt nederen, det der. Var jeg sunger i ude, selv ikke fra en menneske, Jensen. What? Er I for real? Hvad helvede laver du, bitch? Lige nu vil være et meget klogt tidspunkt at tige meget stille. Helt stille. Kommer I virkelig ud fra? Altså på verden deroppe. Det er ikke tale til dem, men de har set verden. De ved, hvordan det står til. Er det sandt, at gaderne flyder med liv? Er at de overlevende spiser hinanden? Fændt som mennesker af Jensen? Farmand har set verden. Han fortæller os alt, hvad vi har brug for at vide om den. Ja, og hvis du virkelig vil vide det, kan du jo også bare gå ud og kigge, Penny. Ja. Vi har da ikke for nogen. Trine Bente. Vent, skal vi ikke vente til farmand kommer hjem, inden vi gør noget over i det? Sådan ondskaben kryber lige ind i dit hjem, så ved du måske bare, hvor til at smukke her. Vi ved jo ikke, om de er ondskab. Selvfølgelig er de det. De er pillet relikvierne og alt muligt. De kommer udefra, hvor der ikke findes andet end død. Det er farmand selv sagt. Og det er det vores mulighed for at hjælpe farmand. Vi må udrydde det onde. Hvordan det viser sig for os? Penny! Er du klar til at stå ved Gitte Hennings side og se fjenden lige i øjnene? Eller står du hellere sammen med de utro og bange, der lod det onde overtage verden? De, der ikke gjorde noget, da bomberne faldt, da mutanterne kom, da brødre vendte sig mod brødre og søster dræbte søster på gaderne. Er du med os, Penny? Eller er du med os? Det er meget smart at være med os. Vi er stærkere sammen. Meget dumt at være imod os. Dumt. Meget, meget dumt. Er du meget dum, Penny? Er du imod os, Penny? Så hold op med det pjat. Tag ikke nogen, der er imod nogen her. Nu sætter vi os ned, og så venter vi til farmand kommer hjem. Nu siger han, hvad vi gør. Sikre på, at
de ikke bare er udsendinger fra Gitte Henning, der er kommet for at teste jeres overbevisninger. Men helt sikkert. De rødte rekvilikvierne og alt muligt. Ja, og de prøver at lukke os med gaver og deres fremadrettede taler og sådan noget. Skal vi drikke? Hvad? Tis det lidt. Vi har ikke gjort noget. Jeg svær, vi har ikke gjort noget. Det er rigtigt, Jack. Det er rigtigt nok. Vi skal nok gå igen. Vi tager ikke nogen, hvad I laver herinde. Hvis I bare lader os gå, siger vi ikke noget til nogen. Måske kan de endnu frelses. Mennesket og Jensen kan ikke frelses. Det ved du godt. Farmen er så rar. Altså søger han at se det gode i alle. Men man kan ikke frelse sig, mennesket og Jensen. Vi skal rende stående fra verden, hvor end vi finder det. Det har du selv sagt, farmand. Det er vores hellige pligt. Lad Clara og Carla og Trine gøre det. Ja, lad dem gøre det, farmand. Jamen, vi kan nok lade os gå. Vi ved ikke, hvad der er, I har gang i, og vi lover, at vi lader være med at slade, hvis I bare lader os gå. Det kan vi nok desværre ikke. Henning, i det høje, frydes mere over én omvendt sønder, end over tusind retfærdige. Jeg må hjælpe dem til frelsen. Men der er jo ingen frelse for deres slags. Ellers det nød du det selv. Gitte Henning kræver et offer. Sønden må sones i blod. Skal vi ikke lytte til farmand? Du tror ikke, I ved, at han ved, hvad han gør og siger. Farmand er forblændet af sit eget hjertes godhed. Men vi har altid været farmand dømme i alle spørgsmål. Og nu tvivler I på en stømmekraft. Farmand er så rar. Farmand er alt for rar. Farmand må gøre det. Ja, det må være farmand, der gør det. Han kender deres slags for verden udenfor. Han ved, hvad de er i stand til. Ja, farmand. Farmandens søn må sones i blod. Når de uretfærdiges blod flyder, frydes Henning i det højeste. Det er din hellige pligt, farmand. Farmand var slet ikke farmand. Det står jo helt klart nu.
har renset ondskaben fra vor midte. I er de sande farmænd. De er farmænd. Ikke længere skal vi blive så ondskab. De sande farmænd har glemt os. I ved, hvad vi må gøre. Vi har alle været i kontakt med Duvæk. Så må de redde. Tvivlen og synden blandt os har åbnet døren for mennesket og Jensens indflydelse. Alle løgnens mester, forlokker og forleder. Flankeret af Jack og Don Juan fra Sacramento, spreder han sin blid og smerte blandt det retsindige.